Det bliver ikke til meget kryddersild, julesnaps og festligheder i år, da pensionisternes julefrokost er blevet aflyst. Aflysningen er ikke den eneste af sin slags i år, og årsagen står klart. Ja, men det er jo, kan man sige, desværre det her spøgelse, der hedder covid-19, som gør, at vi ikke synes, det er forsvarligt i Ishøj Kommune. Så nogle meldinger, de kommer fra politikerne, og hvor vi kan jo ikke andet end støtte op og sige, vi vil rigtig gerne ses med alle vores dejlige pensionister, vi glæder os hver år, men i år, der er hensynet til pensionisterne større, og det vil jo gøre, at vi kan ses med dem på et andet tidspunkt og lave nogle sjove ting, men hverken politikerne eller vi synes, det er forsvarligt i år. Hos borgmesteren, der har deltaget i julefrokosten i mange år, vækker aflysningens skuffelse, men måske også et håb om, at man senere kan afholde noget. Jeg er meget skuffet. Men altså, alt prøves jo af, men altså, konklusionen kan jo ikke være anderledes i øjeblikket, end vi kan ikke holde det på denne side af nytår, og vi kommer sikkert et langt stykke ind i det nye år. Så derfor skal man jo lige se, hvad kan vi så gøre. Det er jo penge, man kan føre med over, så man godt på et senere tidspunkt kan holde en større fest for pensionisterne også. Så pengene er der jo til det. Det er ikke det, der er problemet. Det er coronasituationen, der gør det. Og så må man vurdere, alle, der har med det at gøre, kan vi holde en fest, når vi nærmer os påske eller senere? Jeg håber, det er på plads med sommerudflugter selvfølgelig, når vi kommer frem til sommer. Men man har lidt til gode, og man kunne jo udskyde det og sige, at det kunne så blive en påskefest i stedet for. Men det kan ikke blive nogen garanti, fordi det afhænger af hele situationen. Vi skal væk med vores smittetryk. Vi er på vej i den rigtige på den rigtige måde i øjeblikket, men det går langsomt nedad. Spørgsmålet er nu, om flere arrangementer i den nærmeste fremtid bliver aflyst, og hvad er udsigterne til arrangementer for pensionisterne fremover? Nu er der mange pensionister, der virkelig har siddet derhjemme og trænger til at komme ud, så når det kan lade sig gøre, og det bliver i 21, så bliver der holdt en fest for pensionisterne, så der kommer en erstatningsfest. Jeg tror, at hvis man ser nu, at det strækker et halvt år ud, så tror jeg, at man finder alternative måder at prøve at gøre det på. Og der må vi jo lægge hovederne i blød. Administration, politikere, alle dem, der har en god idé. Og så kunne man måske gøre det på nye måder, som man nok må med mange ting med den her pandemi. Julefrokosten har været afholdt i mere end 30 år, og havde sidste år omtrent 1400 gæster. Og det er altså særligt ærgerligt, for det betyder meget for pensionisterne at mødes og være sociale. Julefrokosten er årets mest tilmeldte begivenhed, og borgmesteren har selv deltaget siden 1985. Jamen det er alt det samvær, man har med pensionisterne, det er jo en lykkelig tid. Alle ser frem til det, og roser Ishøj Kommune for at have gjort det her. Og det er en unormal situation, og jeg håber, at vi kan så hurtigt som muligt genoptage det normale. Wow, det er da flot, uden at kende teksten alligevel, synes jeg.